Hans, der er jo andre, som måske fortjener et lille skulderklap, og det skal vi kigge på nu. Og hvem er det, der trænger til det? Ja, det er jo Retsforbundets åndelige leder, Poul Gert Christiansen. Altså, Retsforbundet er jo et politisk parti, som eksisterede en gang tilbage omkring århundredeskiftet og op, og så sad de i Folketinget. Folketinget fra 1921? Ja, de var også i regering. Der var jo den berømte Viggo Starke. Altså, folk i min alder kan huske Viggo Starke. Han var minister uden portefølje. Slutningen af 50'erne, starten af 60'erne. Ja. Ja, men det var jo også om Retsforbundet, hvor en af de radikale ledere sagde, at han ville hellere dø en naturlig død, end at sidde i regeringen med Retsforbundet. Og det kom han så altså til. Men tilbage står, at nu har partiet jo i mange år været helt ude af billedet. De har haft Christensen har været den, der sådan har været mest kendt, fordi han som medlem af Europaparlamentet har været en meget skarp kritiker af EU. Men partiet har sådan stort set været stendødt. De har sådan levet som en lille sekt. Men har et par hundrede medlemmer, der er som er aktive og holder et møde, og nu har sagt, at nu vil de gerne tilbage på den politiske arena, og i Folketinget igen og ud og skaffe de her 20.000 underskrifter, der skal til. De vil relanceres. De har fået nyt logo, og vi kan også se, at partiformanden havde fået lilla skjorte og sådan noget. Ikke? Det var ligesom, der var lidt mere sexy over det, end tilbage. I 1920'erne. Men det har de jo også fået hjælp til, fordi der var jo et studieprojekt, der ligesom har sat det her i gang. Hvad er den historie? Ja, det er en gruppe af studerende, som har lavet et studieprojekt, som går ud på, hvordan man kunne relancere Retsforbundet. Og den har Retsforbundet, den hovedopgave, den har de sagt, det der, det ser meget smart ud, den napper vi. Så man kan sige, det er altså nogle studerende, som er den direkte årsag til, at Retsforbundet nu prøver at komme tilbage. Men vi må nok sige, det bliver tungt. Du tror ikke på Retsforbundet tilbage på borgen? Nej, altså, jeg kan ikke rigtig se, hvad det er for en politisk niche, de kan fylde. Og med al respekt for Poul Gerhard, så altså, der skal nok lidt mere svingende typer til, for at det parti skal komme tilbage. Så jeg tror, at vi skal regne med, at det bliver svært for dem at indsamle underskrifter, og det vil blive endnu sværere for dem at komme i Folketinget. Men det fortjener en krammer, fordi det er en gruppe af mennesker, som har knoklet for det der parti i så mange, mange, mange år, ikke? Og det er jo også en del af demokratiet, og om ikke andet, så har partiformanden der fået det ud af det, han har fået en ny lille skjort. Ugens krammer gik altså til Retsforbundet. Det er altid en fornøjelse at blive guidet igennem det politiske landskab i ugen, der gik. Tusind tak for besøget.